Din ferie er sammensat af 5 ferieuger og 5 særlige feriedage. De særlige feriedage kaldes også den 6. ferieuge. Her får du en kort introduktion til, hvad du gør, hvis du ikke har brugt dine særlige feriedage inden den 30. april. Hvis du ikke har brugt dine særlige feriedage inden den 30. april, skal du tage stilling til, hvad der skal ske med dem. Du kan vælge at gøre 2 ting. Du kan overføre de særlige feriedage, du ikke har brugt, til din feriebank, eller du kan få dem udbetalt. Hvis du vælger at få de særlige feriedage udbetalt, vil de automatisk blive udbetalt sammen med din løn for maj måned. Hvis du vælger at overføre dine særlige feriedage, skal der være plads i din feriebank. Feriebanken kan samlet set rumme 10 feriedage, fordelt på feriedage og særlige feriedage. Du kan se, hvor mange særlige feriedage du har brugt, og hvad du har tilbage på min side under overblik over ferie og fravær. Husk at være ajour med din tidsregistrering senest den 1. maj, så systemet er opdateret. Nu er du klar til at udfylde et skema på VD+. Skemaet til overførsel og udbetaling af særlige feriedage vil være åbent i perioden 3. maj til og med 10. maj.